Scene 2B, take it. My fist is going up your ass. Bah. Then what? That filthy creature stole my horse. Go. That's your butt, Joe. Tak, Klokke. Du er grøn. Jo, klar. Go. Nej. Lucky for him, I'm lawful good. Igen. Luckily for him, I'm lawful good. The goblin der. Hey, paringsdansen der, kom der. Du glemmer næsen. Jamen det kan vi ikke se, jeg gør den faktisk. Øjeblik. Prosit. Det er sådan der. Nå, okay. Øjeblik. Jeg kan ikke gøre det. Det er ret længe. Er du klar, skat? Jeg prøver på at få gabt af, okay? So, you caught him stealing the stuff? I don't care about... Jeg kan simpelthen ikke for meget. I don't care about this stupid... Should have killed him, then found him. Er I klar? Ja. Og go. Nej, jeg var ikke klar. Så... Det var det sidste, jeg skulle sige igen. Filthy creatures stole... Musik. Lucky for him, I'm lawful good. A true hero indeed. Hinanden. Nej, der var noget. Det er rigtigt. Nej, jeg skal ikke. Yes! Yes! We're in the snow. Okay, are you ready? Yes. Go! Danish name? Once upon a time, there was a brave